til tutorerne. Er det Christina? Ja. Der kommer og tager over. Værsgo. Hej alle sammen. Var det dejligt at se, at I er så mange nye, der gerne vil starte her i salen og læse til lærer. Og det er sådan, at vi, som Hanne lige sagde, vi har en tradition her i salen. Vi har mange traditioner, men blandt os tutorer, vi er 51 år, som har lavet den her kabaret, som I skal se nu. Og det er en tradition, vi har her for at vise de nye lærerstuderende, som er jer, der sidder her i dag. Det er jeres allerførste dag her. Vise dem, hvad salelivet er. Vise dem, hvem vi er og hvad der foregår her. Og så håber vi, at I kommer til at sidde tilbage bagefter med en følelse af, at I altså er rigtig hjertelig velkommen her. Og så er der bare tilbage at sige, at vi glæder os rigtig meget til at se jer. Og nyd showet og tag en rigtig godt imod tutorerne. Thank you.
bladet til sidst der. Det var altid at være så velkommen til Sale. Hej. Det er et nyt nytår på skolen. Vi er klar. Hvad siger du, David? Jeg siger nyt skoleår betyder også hej til en masse nye, dejlige førsteårsstuderende. En masse knap så dejlige gamle studerende. Men ikke mindst masser af dejlig frisk kød. Og vi har to lækre eksemplarer, der marcherer op der, kan jeg se. Vi har nemlig to nye flytter fra Randers. De hedder Brenda og Brandon. Jeg synes, de er nogle læks typer, jeg har lagt mig til mod skolegården. Det er det sted, jeg har stort spillet med Hinkesten. Jeg tænker måske især i Dylan vil tænke, det er noget for ham. Jeg tror, flæsket bliver rystet lidt af Dylan på hvert fald en af dem. Wow. Har du godt mange mennesker, hva'? Ja. Og vi kender slet ikke nogen. Vil du godt sidde sammen med mig til frokost? Bare så jeg ikke ligner en komplet nørd. Altså, hvis jeg må sidde sammen med dig til frokost, så ligner vi bare to nørder. Selvfølgelig vil jeg gerne det sidste. Hey! Du har tunet ind på Sale FM, og du lytter til dine to yndlings lamsebamser, sender live på alle frekvenser. Hvad siger du til den, David? Jeg siger, det er tid til at høre et helt nyt fresh track. Det ligger med 4-tog. Den ser sådan her ud. Sæt den på, det er. Ikke hvor mange gange rundt om min seng, det er en ting, der er fuldstændig sikker.
Jeg overvejer seksualitet lige nu. Det gør jeg. Det der sker over, det er, at jeg er byttet. Som en lille, brunstig humlebi kigger han nu over på blomsten, og den skal bestøves. Lad os se, hvad der sker. Kan det være Sales hidtil hurtigste scoring for det her side, vi har? Det tyder på det. Dylan, du er bare så kæstig, mand. Den er hjemme allerede. Den er gik lige i boksen, du der. Nu lavede en lækker, dejlig papperholds sandwich. Og hvad er der en sandwich, David? Jeg tænker, der er masser af fugt i filet, og måske masser af træn på en lille sesambolle. Og en masse rucola. Og det er nu tid til en reklame. Føler du dig ofte forstyrret af dine blomster? Jeg føler mig ofte forstyrret af mine blomster. Bæk mamma, aha! Holder dine blomster aldrig kæft? Mine blomster holder aldrig kæft. Blomster med, aha! Har de ligesom en fuldstændig vild attitude? De har ligesom en fuldstændig vild attitude. Nu er den her, min ven. Du skal bare bruge. Hold kæft, blomst! Bare tag den. Og sprøjt. Psst, psst. Whatever, aha! Thank you.
hvad vi har at sige. Hvor man står der og bredt over studiegruppen, kan jeg være til og sammen lille at blive. Hey, studiegruppe, det må ikke overskygge, at vi også ret til lige at læse. Og du må ikke fuck med verden, for at jeg skal søge, ellers får du ikke en lærepris. Fint pris! Tutor, vi ved det hele. Det er vigtigt, det vi gør. Tutoren ved det hele. Det, der sker nu, det er, at vi skal have en frøsly artist på scenen. Jeg tror, han er en, der giver trusserne af bierne, jeg ved det ikke. Hvad har du hørt? Der står på siden, det er Ray Pruitt, men jeg ved ikke. Altså, vi håber, det bliver godt. Ray Pruitt? Det ringer en klokke, jeg ved ikke. Jeg skal ikke lige sætte... Ah, okay, giver ham en chance. Ja, vi prøver, vi prøver. Værsgo. Det ser sgu godt ud i dag. Velkommen til mit show. Mit navn er Jamie Walters, a.k.a. Ray Pruitt. Og skal vi gå i gang? Lad os gøre det. Tak. Ray Pruitt, du er garanteret. Du skal med Donna ned ad en trappe, og du synger her dårligt. Kan du komme ud? Og bliv væk! Jamen, hvad laver I? Du står og kysser med min kæreste. Prøv lige.
pæresyret. Hvor er du bare noller og fake. Du lovede ikke at sige noget til nogen om mit nostop. Ved du, hvad du er? Du er bare en taber. Ja. Hvor er du bare mega åndet. Skrøt op, skrid. Du er for lille. Jeg kan udtale jer, at jeg er heartbroken. Thank you.
linje, hvem skal jeg spørge? Og det sidste gode giver mig smag. Fortalte dig, at jeg er jysk mester i bob. Ja. Det er bare fordi, nu har jeg hørt om sådan noget, der hedder SAP. Så tænker jeg, ved du noget, hvordan man melder sig ind i det? Hvis du gerne vil vide om det, så skal du bare spørge en tutor. Men der er faktisk noget mere. Det er fordi, jeg har hørt, at jeg skal have sådan noget PL1 nede i K04. Altså, hvad, kan du vide noget om det? Der må du bare spørge en tutor. Så der lige en sidste ting, det er bare fordi, altså jeg har hørt alle de lækre, de spiser deres madpakke nede i kantinen. Er det rigtigt? Kan du bekræfte det? Min ven, du kan altid bare spørge en tutor. De ved det bare hele, altså det gør de ikke for. Altid bare spørge en tutor om alting. Min ven, du kan altid spørge en tutor. Vi kan jo bare spørge vores tutor. Hej med jer! Hvad så? Der er bare fuld med papir her. Nej, men du kan køre så højt. Det er virkelig svært, vi har. Ja, I ser godt nok også kede af det. Men hvad er problemet?
Jeg kommer i en studiegruppe, hvor de overhovedet ikke gider at lytte til noget af det, jeg siger. De vil have mig med en masse udvalg, og jeg kan overhovedet ikke skille udvalget fra hinanden. Nej, og jeg troede, at mig og Dylan, vi var kærester. Så står han bare og kysser med Kelly, og jeg troede, Kelly og jeg, vi var venner. Så, nu skal I bare høre. Det behøver slet ikke at være så svært. Fordi alt det der med studiegrupper, det skal I nok få hjælp til. Og det lærer man hen ad vejen. Og alt det der med det sociale, det behøver heller ikke at være så svært. Fordi her på Sale, der er der nemlig plads til alle. Ja, det er der. Find jeres studiekort, hæve en masse penge, det er nede i baren foregår. Det er fest, det er fest, det er fest hele natten. Det er lækker musik, det er rigtig dejlig musik. Det er David & David, rigtig dejlige DJ's. Vi skal feste til den lyse morgen. Giv gas. Baren den er helt fantastisk. Yeah.
Jamen, tusind tak. I var lidt sjovere end Jacob, kan vi godt mærke. Lige grinte det her. Det var det, vi lige havde vækset sammen til jer, så det håber vi, at vi synes om. Det er ikke alle turene, der står heroppe på scenen for at køre. Det er kabaret rundt og sådan nogle ting, så har vi også brug for teknik og alle de her ting der. Så der er nogle udvalgte fire tutorer hernede, der står og styrer al teknikken gennem det her zone her. Det var en meget god gennem her. Og som I nok kan mærke lidt på, så er vi jo lidt nogle spredebasser. Så for at holde god ro og orden, så har vi jo haft nogle to dejlige instruktører for at styre alt det her. Så her kommer vores instruktører, det må I også meget gerne kende. Og sidst, men ikke mindst, dem der har leveret den dejlige musik gennem hele kabaretten, det er vores tutorer på bandet her, sammen med Frederik Klang på Pils. Thank you.
Hej.